Så er vi på vej til Norge. Yep. Og status her efter 7 km er der ro på bagsædet. Om aftenen, og vi har sovet og sovet og sovet. Nej, vi har ikke sovet. Vi har sejlet og sejlet og sejlet, men der er ingen, der har sovet. Heller ikke dig, vel, Karoline? Heller ikke mig. Heller ikke dig? Nej. Hvad har du lavet på færgen? Hygget mig. Har du hygget dig? Ja. Og set film. Hvilken film har du set? Disney Show. Åh, det lyder dejligt. Det var en stor færge, ikke også? Ja. Ja. Her har vi en 13 motor. Ja. Ja, du kører lige derovre. Høj, så hej. Høj, så hej. Høj, så hej. Og 1, 2. Bum, så lander vi i Norge. Hov. Hej, gule mand. Er det hyggeligt, det her? At blive vækket med morgenhår. Kør den lige der. Kritte. Skal du også have creme på, der, Laura? Nå. Er der fint udenfor? Hvad så, Laura? Er det sjovt at køre tunnel? Kom ned med! Ja! Åh, det er lang i den her, hva'? Skal du ikke med, Karoline? Hvor er jeg nu? Kom! Kom! Hej, Laura! Er det sjovt at stå på ski? Au! Er det sjovt at stå på ski? Ja, jeg er også med på ski. Er det det? Ja. Ej, hvor er de bare fine, de ski. Kan du sige, hold den her skistav igen? Så med dig, Karoline. Hej. Er det sjovt at køre den der? Ja. Han har jo en mor, som har fødselsdag. Hej. Så er det en god gåtur.
dejlige nedad. Så bare giv den fuld skrue ned, Laura. Fuld gas, Laura. Prøv lige at slippe på håndtaget, Laura. Bare lad den køre. Det var sjovt, hva'? Igen! Igen, jeg er fantastisk! Det var fantastisk! Er det ikke så? Så meget af det, kan jeg godt kæmpe fra Rundetunen, fordi jeg kan kigge her. Det er lavning af det her, der også. Ja, den der over, og så det vand, der ligger ude, det er Ardentyren. Og så den der kam derovre. Det synes jeg er rigtig fint, Laura. Hej. Det går rigtig flot, Laura. Øj, vent på far, vent på far. Øj, du er skrab. Oh. Nej. Røg rumpen i igen. Hvad sker der med din rumpe? Hva? Au, au, au. Lauras rumpe er blevet kold. Skal du op og gå igen? Hov. Hvad laver din ski nu? Det er skørt at være på skitur med dig, Laura. Ja. Jeg prøver at komme ind, så filmer når du går forbi. Shubidubidubidu. Laura, du er del med god. Hej. Nej, hvad skal man ikke kaste med sidste? Fordi at de er farlige, de rammer ikke. Du kan både gå forlæns og baglæns. Røg den lige sne op på dig igen der. Nå. Ho, ej, ej, oj, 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 oj. Shubada. Hej. Er det sjovt, at du er på ski? Altså, er det godt at være her, Laura? Oj, nu røg far også ned i en hul. Du røg ikke ned i hullet. Ikke bare mig. Det er ikke mig. Vi er! Vi er! Vi er!
pænt er det muldyr. Ja, mere. Ja. Ej, du har heller ikke gør det så vildt. Vinter kan godt gøre det. Ja. Kom klar. Du kan prøve at se ad. Nå, jeg så ikke, du ikke havde lukket flyverdragten. Hej. Se, du kører mor ned. Laura, du skal vende her. Se. Mor kommer igen. Men det der mor kommer igen.
altså et stykke vej nu her. At vi har kørt ned ad bakke i 2,5 timer snart. Eller i over 2 timer. Nu er det 7 timer og et kvarter siden, vi kørte hjemmefra, og her sidder Laura med rigtig elektrisk hår. Hej Laura. Er du frisk? Nå, jeg er lidt frisk, er du med spilen, Laura? Og har vi Caroline her? Det er for mit billede. Ja, lige om lidt. Frøken Hottentot. Og mor har overtaget kørselen her for en halv time siden. Og vi har... Jeg var også med mit billede. Vi har 136 km til fastsættet sand. Efter 9 timers kørsel er vi kommet til Kristiansand. Det er rigtig godt vejr. Det er den store superspeed-færge.